Merry Christmas! Hej selv sammen. Det er her, vi sluttede sidst, og vi fortsætter bare med at købe en masse ting. Det er bare... Altså... Måske urelevant. Måske er det ikke. Altså... Kommer til at kæmpe mod politi. På et eller andet tidspunkt, vel? Okay, nu begynder at koste lidt. Meget. All your post-apocalyptic needs under one roof. Vi har penge. Så kraftedeme ikke mangler noget her. Man kan få 400 måske. Køb kun 400. Køb kun 400 skud. Så er det det. Skal jeg lige ned og kigge på nogle håndpistole og granater og sådan noget. Fuck, jeg har fået brugt nogle bomber, mand. Tyve. Selvfølgelig det. Og den der skal lige have den der, den der. Der skal lige have den der, den der, den der. Så skal jeg altså lige ud og se. Jeg egentlig har et ting nu. Hvad skal vi også have? Nej far, vi har vi så det hele nu? Åh ja. ja. <yeah. laughs> Fem. Fire. Nå, nu er jeg lige på sådan en grenade launcher. Den der tiergas, den tror jeg, den prøver. Åh, den er nice, den der. Det er jo skældige personer. Der er ikke en ny en. Det er der ikke. I picked up the baby powder for your JP. Look at that gun. Så bare lave ingenting. Fint. Det kan jeg da være ligeglad med, når vi skal hen til min garage. Fordi skal vi tage min bal og køre den ned her. Los Santa Gotham. Så skal vi gøre den til personal vehicle. Få en masse penge på det også. Jeg er jo 40 millioner. I've got the millions. Vi vil ikke finde ud af at er penge til fake. Så, jeg skal have en grøn gris. Det er ret fedt med at være irriterende. Svar til, hvis man har vundet i lotto, og så bare sådan... kommer en dag senere. Når man siger, at man skal hen på et max tidsrum, så er der sådan... så kommer en dag for sent. Det er jo fucking irriterende. Jeg ved ikke, om I ved, hvorfor jeg så skal have penge, men ud fra hvad jeg kan huske, jeg har hørt, så går det til staten. Så får vi i princippet, eller på en måde ikke, altså det kommer an på, de er sådan på produkt, men så får vi alle en del af det, hvis det er de der penge, som bliver sendt ned til Slesvig, ude i kanten.
you fool! What the hell? Det var rent selvfølgelig. Ja. I'm gonna run away, man. I need to get away. Hvordan løber han henad? Jeg skal lige have politiet efter mig igen. Det er nu har vi en knibbel! Der er en knibbel! For sejt. Er den ikke lavet af træ? Og sådan. Åh, det er godt næst, hvis du lige får sådan en splint. Må sådan tværs gennem hånden, mand. Fuck dem, Gunnas. Men det er ingenting i forhold til min tog. Så kom bare blod på. Vrum. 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 Fuck, så var det altså bare gangster. Goddyl, mand. Let's drive. Det er fedt, hvis man kunne købe en politisirene på sin bil. Og så kun i story mode. Det var tæt på, at jeg lige snittede den. Så jeg lige lavede en kæmpe en af lakken. Jeg har aldrig set noget politik i den her strækning. Det er bare herude. Bad boys, vi kommer til. Hun regner ud, fordi vi snakker politiet, hører det her horn. Skrid bare, skrid bare. Oh my fucking god. The bad boys ain't coming. Get away. We're gonna fucking get the head chopped off. Ikke lige... Politiet, altså... Okay... Hvorfor? Nej... Gør det... Koster man penge, eller hvad med at have nitro? That'll up your shift at big time.
Hvad gør det? Ja. Transmission. Er det ikke, altså? Jeg ved det ikke. Jeg er bange for det ikke. Men jeg overvejer lidt at tage en bil, og så lige op på det et eller andet på, og sætte det der transmission på, og så sætte den et eller andet sted. Så det kun er det der transmission, der er på. Skal bare hjem. Sådan. Og så går vi lige ud igen og finder en bil. Kører lige derhen og ordner det hurtigt. Tester det, hvis man kan sige sådan. Det bliver så det sidste, vi gør i dag. Og hvis det fungerer, så er det jo bare lablat. Den her. Uanset hvilken bil der er. Okay. Var det min skyld? No way. Fuck you, whatever. What? The fuck? Det ikke mere. Vi prøver lige de der tårgas der, som vi tester næste gang. Nå, tak den gang. Ses næste gang. Hey. Nu kom det.
Ah, oh, fuck.